Go. Hej, det er Pan Idræt, og vi er her i Vejen Idrætscenter til DM i foreningsudvikling. Vi har lige lavet en lille opsummering med 3 post-it, havde jeg sagt, store post-it slides, som vi vil fortælle om, hvad det er, vi har fået ud af dagen i dag. Christian, hvis du prøver at zoome ind på den første post-it her, så vi se, at noget af det, som vi har haft rigtig meget fokus på, og som vi synes er rigtig vigtigt, det er det her med at fokus på kerneopgaven i vores idrætsforening. Det synes vi faktisk allerede, vi lykkes rigtig godt med. Vi vil godt prøve at nå endnu længere ud med kerneopgaven, sådan at den også kommer ud til samtlige af vores frivillige, og den kommer ud, sådan at alle medlemmer er bevidste om. Det var den første slide. Er der nogen, der vil sige noget om den anden slide? Det kunne du gøre, Mads. Ja, den anden slide, som vi har her med sociale medier, det bruger vi faktisk rigtig aktivt i Pan Idræt. Og noget af det helt centrale, som vi har fundet ud af, også har lært i dag, det er, at contest is king. Content is king, sorry. Og ikke mindst timing. Altså, det kan ikke nytte noget, man bare slår ting op på Facebook eller andre sociale medier, uden man har faktisk nærmere tænkt over, hvornår man slår det op og i hvilken sammenhæng. Ikke midt om natten. Ikke midt om natten. Klokken 4, det er et godt tidspunkt. Klokken 4 om dagen. Der får folk fri fra arbejde. Og så har vi jo til sidst her, Carsten. Ja. Der har vi jo, hvor fantastisk det er at være afsted sammen med alle de andre, som man laver frivilligt arbejde sammen med. Ja. Og vi er utrolig glade for, at må I alle sammen komme herover. Ja. At vi har brugt en weekend sammen, hvor vi har kunnet tale om Pan Idræt og tale om den proces, vi har været igennem, som har betydet rigtig meget for os. Hvad er det her, Mads? Det her, det er jo det er rødvin. Rødvin, og det er vigtigt. Og hvad har vi her? Det er jo formanden, der var ude at løbe. Det var vigtigt. Det var meningen, det skulle være en fælles løbetur, men der gik for lidt for meget rødvin i det for nogen. Vi andre blev hjemme og fik nogle gode idéer. Ja. Yes. Ja, det er vel det. Så det er også her på DM i foreningsudvikling. Vi håber, vi skal ind og have overrakt en præmie med, at vi vinder lige om lidt, men vi er oppe imod et stærkt felt. Så vi ved det ikke, men vi krydser fingre, og vi tager også et nederlag. Nogle af os tager et nederlag med oprejst pande. Vi synes, vi har vundet lige meget. Ja.